Hallo? Hvem taler jeg med? Du taler med Benny. Hvad? Benny? Bennys hyggehjørne. Jeg forstår det ikke helt. Prøv lige vent. Jeg vil lige afspille noget for dig. Ej, hvor sjovt. Er det her, mit barn kommer hen, når hun skal høre historier? Det er lige det sted, det er. Og i dag, der vil jeg læse en ny bog, jeg starter på, som jeg vil læse højt. For jeg er små børn derude bag skærmene. Vi starter nu. Hun lod et par fingre glide ind mellem hendes ben. Fandt et hårdt punkt mellem lårene og begyndte forsigtigt at glide frem og tilbage. Først lå hun helt stille, men så begyndte hun at røre uroligt på sig. Ej. Ærten voksede. Det havde Jan ikke fortalt noget om. Hun skød underlivet op, mens en lille lyd slap ud mellem hendes læber. Hvad er det? Det får du nok at høre lidt senere. Det raslede ud i mørket. Johan blev stiv af skræk. Hvad var det? Det var nok bare en mus eller et æren. Han lyttede et øjeblik, og så fandt han kondompakken frem. Hvad er det? Det får du også høre lidt senere. Han havde desværre glemt, hvordan man åbnede, så han spurgte Laura, trist og savs. Hvordan er det nu, man åbner den? Ej, Benny altså. Laura spurgte, skal jeg hjælpe dig? Jeg rakte den til hende, og hun satte tænderne i plastikemballagen, og derefter fiskede hun en kondom op. Ved fælles hjælp fik vi den trukket på plads, og rejsningen fandt sted under arbejdet. Hvad? Det siger min mor, man ikke må sige. Men det hjalp, da Laura stak tungen i øret, som de havde set i filmen. Han lagde en forsigtigt mellem hendes ben og forsøgte at komme ind i hende. Men han kunne ikke finde vej. Hårene dannede modhager. De ville ikke slippe ham. Det er længe nede, viskede Laura. Johan fulgte en finger i munden og forsøgte igen hårdere. Et trick Jan havde fortalt ham om. Nu er han kommet ind. Men sikkert ikke helt som Bruce Willis i filmen. Han er en gammel en. Det er en helt speciel følelse af varme, som man husker fra kælderen Bright. Laura sukkede og stønnede underlaget op mod ham. Det fik varmen indeni til at stige et par grader. Det var dejligt, men det var hurtigt. Laura syntes også, det var dejligt. Og igen fortsatte de med at ligge der og pusse nusse midt i græsset. Hov, det må jeg undskylde. Det er vist ikke nogen bog for børn. Kom tilbage næste uge, hvor det er, at vi læser en bog. Forhåbentlig, der er for børn. Ses næste uge i Bennys hyggehjørne.